Så vil jeg gerne byde velkommen til gennemgang af dagens emne, som er egetræets rolle i dansk landbrug. Det er sådan, at i de gode gamle dage, der havde man svinene til at gå på ædeholden ude i skoven, som blandt andet jo består af egetræets frugt, frø, agern. Der var meget mere egeskov i Danmark dengang, og derfor var det noget, man blev beskattet af. En skovs evne til at bære olden, altså til at føde grise, kan man sige. Det blev selvfølgelig afløst af noget andet, som vi kender i dag, nemlig jordskatter. Og egetræerne blev tyndet ud og afløst af marker. Nogle af de ting, der kom på markerne i stedet for egetræer, det er blandt andet en afgrøde, som den vi kan se her, nemlig kløver, græs, hvidkløver er det i det her tilfælde. Og hvidkløver har været brugt til mange ting, men først og fremmest til foder til kvæg. Det er sådan, at kvæg kan afgræsse hvidkløveren, selv gå og plukke det. Kløvergræsset, der er også græs imellem her. Men kvæg kan også æde ensilage, der kommer fra kløvergræs. Så der er mange muligheder med den fine afgrøde kløvergræs. Vi skal på landbrugsskolen, agroskolen, lære om den lille kløvergræs, ikke så meget om den gamle egetræ her. Tak.